herrer, giv en stor hånd til ekstraudgaven af Simons Knudski og deres direktører Simon og Christina! Tusind tak, fordi vi er kommet igen. Vi har glædet os rigtig meget til at komme tilbage til cirkus sammen med jer og vise os lidt fra de gamle dage. Ja, så lad os endelig komme i gang. Så rigtig hjertelig velkommen til dette års specialudgave af Cirkus Kanuski 2016. I år har Christina og jeg været på rundtur i hele landet for at finde gamle artister, som kunne vende tilbage. Men som tidligere, så har det været svært at få fat i nogle artister, fordi mange af dem, de er så dygtige, at de er ude at arbejde i de større cirkusser. Vi har dog fundet nogle enkelte stykker og lidt få nye overraskelser. Men inden vi går for alvor i gang, har vi lige en lille praktisk information. Ja, for vi håber selvfølgelig, at I vil følge med og have det sjovt sammen med os, og I vil vende tilbage efter med at fange jeres pokémoner. Men når det så er sagt, så skal vi da bare komme i gang. Den første artist, vi skal hilse på, er en artist, vi har let efter rigtig længe. Vi fik et tip om, at han har gjort rent rundt omkring på plejehjemmene i kommunen. Men som nogle af jer måske ved, så er de fleste af plejefirmaerne i kommunen gået konkurs. Og derved stod vores næste artist uden job. Så vi fandt ham i en Netto-butik, hvor han nu arbejder som pantmand. Han kan nemlig godt kende forskel på flaskerne. Men selvom Netto har åbent til 22, så havde han alligevel fået en flexordning, så han kunne være her i dag. Så klap sammen i jeres hænder, for her kommer fra Polen, Igor en overhold. Jeg tror, Igor godt vil have det lidt lavere. Entertainer!
kommet til et af de større cirkusser. Men alligevel en stor glæde at have ham tilbage her i vores cirkus. Det næste, vi skal til, er lidt anderledes end flere af jer nok husker det. Vi har nemlig kæmpet lidt med forskellige rettigheder for at få lov til at vise jer det næste nummer. Det er nemlig sådan, at den næste gruppe af artister ikke kunne komme grundet en forestilling i Cirkus Arena i aften. Vi var dog så heldige, at vi fik lov til at bruge deres navn og deres musik. Men fordi vi ikke selv kunne være her, har vi bedt alle vores gæster i aften om at hjælpe os. Så derfor er det også en stor glæde at kunne byde velkommen tilbage til Cirkus Kanuski. Dog i en mere all-star version. Her kommer Chihuahua. Selvom vi stoppede, så er Cirkus jo ikke blevet dårligere af det. Nej, bestemt ikke. Selvom man da ville have nyt at være tilbage, men nu tror jeg, vi skal videre. Det skal vi nemlig. Nu skal vi faktisk have fat i en af de gode gamle. Faktisk bare gamle, tror jeg. Ja, for det var vist faktisk slet ikke en mulighed, at den næste gæst ikke ville optræde. Gunnar, han vil nemlig altid gerne være med, uanset om han er inviteret eller ej. Så kommer han op. Gunnar virker faktisk usædvanligt afdæmpet og stille i dag. Gunnar, måske endda en smule nedtrykt. Gunnar han er nemlig efterhånden noget alder, hvor man begynder at tænke på det der med at videreføre sine gener og finde sig en kone. Og for en verdensmand med et ego som Gunnars, så er det en meget vigtig opgave. Gunnar er blevet ramt af kærlighed ved første blik. Desværre, så var det kun Gunnar, der kiggede den dag. Så nu er jeg altså informeret om, at han måske er lidt nedtrykt i år. Men alligevel, så har han glædet sig til at komme og optræde for jer. Så tag nu ekstra godt imod vores allesammens Gunnar Gregersen! Mine damer og herrer, rigtig hjertelig mange tak, fordi jeg var kommet i dag. Som jeg nok lige hørt, så er det blevet forklaret, at jeg jo har fundet den eneste ene i mit liv. Det er værd, kunne mig ikke være her i dag. Hvad? Jeg har sagt pænt om Simon. At du havde lidt problemer. Der var udfordringer. Det vil jeg også sige. Min også min mest store er gået i stykker. Jo, mine damer her, jeg har i dag droppet min pibor. Gunnar, er det noget, du har prøvet før, det der? Ja. Ja. Der er ikke det, Gunnar, I har prøvet. Jeg tænker, den der sang, du har skrevet, hvad er det for en? Måske. Ja, altså, jeg går... Det her med udlandsk sprog er ikke rigtig mig. Nej, vil det være, Gunnar, vil det? Jeg har skrevet en sang. Lad os få den i gang.
virkelig spændende. Det her. Spil. Kan du? Ja, så spiller vi. Værsgo, Gunnar. Nå, der er ikke lyd i klaveret. Sådan, så var vi der. Superman har ingen ting på mig. Jeg er kun et opkald væk. Ring til mig, hvis du vil have en ven. Gunnar. Har du styr på det? Jeg tænkte, skal vi ikke prøve en gang til? Vi prøver en gang til. Ja, kan vi ikke prøve en gang til? Jeg tænker, ja, det er bedre afsløring. Ja. Jeg har sgu taget et lille orkester med selv, Gunnar. Jeg tror, der kan hjælpe dig. Ja, tak. Vi putter lige den her i en lomme, så prøver vi en gang til. Side. Kun til ære for ham. Nå, vi skal videre. Nu skal vi videre til noget meget vildt og magisk. Ja, vi skal nemlig igen have besøg af en tryllekunstner. Der er vi desværre ikke at kunne få fat i de tidligere hverken magiske Mike fra Munkerup eller David Silverfield fra Las Vegas, så har vi fundet en helt ny. Så derfor, som vores gave til jer, kommer her tryllekunstneren Chris Goldfield. Thank you.
Så det er en kyllingvinger. Hvad er det? Jeg synes, jeg talte for meget også. Skal vi trylle, eller hvad? Ja. Okay. Ja, tak. Stiller mig lige her. Det er nok... Er du okay? Jeg troede, det kunne gå så efter. Ja, skal vi trylle? Ja. Gør sådan en rap. Jeg flyver en rap. Gør du rap? Når man strækker ud og siger, BØS! Nu er stiv skræk. Og vi klipser, så er den helt ud igen. Ja, skal vi trylle? Hvis man ikke mærker til det, så er der nogle huller i siderne. Har I mærket til det? Ja. Så er der nogle spyd her. Har I mærket til det? Ja. Nå, stikker lige igennem der. Hops. Hops. Meget magisk, ikke? Ja. Så er der sådan en gul ballon her. Hold den. Så er der gul ballon og en håndgranat. Thank you.
sige til varme lande. Han skulle til Spanien. Ja, Afrika. Ja, han skulle til Afrika. Lyder. Så lander man forhåbentlig også. Og når man så lander og har været i Afrika et stykke tid, hvad sker der så med huden? Den bliver rød, hvis ikke man husker solskinnet. Men den bliver brun. Lille Ninus her, han skulle hjem fra Afrika nu, så han tager flyveren. Han flyver hjem til Danmark her. Vi skal lige lege sådan der. Ja, han flyver. Han flyver, og han giver ved at flyve. Og han lander hjem. Og hvad sker der, når man kommer hjem og har været hjemme i, lad os sige, 3 måneder? Man bliver rød. Så bliver man rød. Det var et bud. Det, der sker med kroppen, er, at den bliver hvid igen. Har du ikke bare vendt den om? Jeg kan godt vende den om. Hvad med på bare side? Den her side. Rydder du selv op efter dig? Giv ham en kæmpe hånd. Chris Goldblum. Hvor var det egentlig trist, at vi først fandt ham nu på vores vej rundt efter gamle artister? Jeg synes altså stadig, at Magiske Mike og David Silverfield, de var bedre. Og kan jeg vide, hvordan David Silverfields halvdøve lillebror har det? Han var så sød. Nå, nu skal vi så ikke hænge os i alt for meget i fortiden. Vi skal nemlig videre. Denne gang skal vi til noget, som jeg ved, I alle sammen kender og elsker. Får I nogle store nummer? Med ballerinaer og kjoler og alt det der? Nej, det bliver altså ikke i år. Yes! Men nu skal vi nemlig se en hel gruppe, som forhåbentlig har øvet sig en lille smule mere, end de havde sidste år. Så giv dem en stor hånd. Her er i år fra hopperne til The Jumps! Thank you.
det må man sige. Jeg glæder mig allerede til at se, hvad vi finder på næste år. Det gør jeg også. Men nu skal vi videre til endnu en overraskelse og noget helt nyt. Det er nemlig helt rigtigt. På vores tur rundt i år kom vi lige forbi Græsted. Her, der mødte vi. Det er meget sjovt, ikke? Det vil jeg også gerne prøve igen. Der kom vi forbi Græsted. Ej, du skal også lige prøve. Og der kom vi forbi Græsted. Og der mødte vi altså en helt særlig person. Det er rigtigt. Vi mødte nemlig en kankang-instruktør, som vi tænkte kunne være sjov at have med. Så nu skal jeg tage rigtig godt imod kankang-instruktøren Knud. Så vi endelig ved. Vi skal klappe for alle artisterne, vi har set i dag.
kæmpe hånd til Christian.